1. maj igen. Men i år falder den på en søndag. Det gør den åbenbart i en cyklus på 11 år. Derefter 6 år. Og derefter 5 år. Så igen 11 år. 6 år efter. 5 år efter. Og så videre. Mit kamera har en zoomlinse, og det er min opgave i dag at filme en masse glade mennesker, der fejrer årets kampdag. Jeg tænker, at det er godt at trille en tur rundt og se på stedet. Jeg skal selvfølgelig køre forsigtigt. Men tænker på dig, der ser det her og lever livet farligt, men er selvfølgelig også ræd over at påføre uskyldige 1. maj-festen en unødig, ubehagelig oplevelse. Jeg ved, det kræver skel fra min mange års kørsel på strøget og lignende gågader. Det, der sker nu, imens jeg står og filmer, er, at der pludselig er en pige, der henvender sig til mig. Først bliver jeg sådan lidt forstyrret. Ved ikke, hvad vil hun nu? Men så tænker jeg, nej, måske altså. Thank you. Står jeg pludselig med en flyer i hånden. Jeg ved, at hvert år, 1. maj, der mødes fri hasbevægelsen. Fældeparken. Og en uge senere, har de deres egen demonstration. Det er det, det er en invitation til. Og man skal huske, at 1. maj, det er en festdag. Så jeg tænker, jeg begiver mig over og ser, hvad det der fri has kan. Hvad er det, der er ved at ske her så? Lige nu er vi i gang med at tage tiltag til at fejre vores 30-års jubilæum. Med at tage i Fældeparken hver den 1. maj og lave 3-4 huller i jorden, hvor vi så hylder naturen at bidrage til, at vi kan opretholde en sund og fornuftig rygekultur i Danmark. Det eneste, vi kan redde jorden på, det er jo som sagt at dyrke en masse hamp, så vi både kan få olie, gas, alle mulige former for sprit, du kan få ud af det selvfølgelig, og jeg ved ikke hvad, du kan jo lave alt ud af hamp. Så det er jo fuldstændig håbløst, det vi er i gang i, at ikke at bruge det noget mere i industrien. Men det vi er her for i dag, det er for at hylde rygekulturen. Rygekulturen for alt i verden. Det er en årtusind gammel kultur, som ikke bare vi i Danmark hylder. Det gør hele verden. Det er rigtigt. Og det skal så gøres med hvad hedder det nu, en jordfed
Er vi laver nogle jordpiber her. Og hvad, kan du forklare mig, hvad er det, vi skal være vidne til så? Eller, vi skal være vidne til, at vi ved at lave tre huller kan bruge et af hullerne til brandkammer, et af hullerne til sugekammer, og et sidste hul, som det man kalder sliphul. Fordi at når rygekammeret er fyldt op, altså ved flasken og der hvor pipen er, så er der masser af røg, og så slipper man på sliphullet, og så får man et ordentligt drøn, så man kan mærke livet. Livet igennem. Man kan mærke, man er i live. Man kan mærke, man er i live. Ja. Men det er ikke for hvem som helst, det her, vel? Vi anbefaler jo helst mennesker, som er forsvarlige med det her, så det må jo gerne være nogen, der... Vi ser jo helst, de er 18 år, når de kommer og bruger vores piver. Men hvis der er nogen, der mener, at de er ansvarlige selv, når de er 16, så kan vi jo ikke forhindre dem i at gøre det. Men vi anbefaler mest af alt det 18-årige og frem efter, der benytter sig af vores rygekultur. Eller hylder vores rygekultur sammen med os. Nej, det kunne der ikke. Men det er fordi, det er fest, ikke? At det her sker. Det er fordi, det er 1. maj, og vi vil jo, i stedet for at kalde det Arbejdernes Internationale Kampdag, så kalder vi det Rygernes Internationale Hampdag. Og vi har lige siddet på ambassaden og drøftet situationen nøje for at komme frem til det her resultat. Det her resultat? Det her resultat, ja. Altså det er lange og seje overvejelser, der ligger til grund for, at vi kan få det til at løbe af staben på den her måde. For selvom at vi ikke søger nogen tilladelse for at afvikle vores civil ulydighedsdemonstration, så kræver der alligevel noget forberedelse. Ja. Og, altså, det er jo netop det, det er. Det er civil ulydighed, ikke? Det er nemlig civil ulydighed i dets absolute forstand. Og hvad risikerer? Føler du, du risikerer noget? Som, eller, ja, jeg risikerer jo, at en masse mennesker går fra med et smil på læben. Ja, men eller du kommer i fængsel, eller får en bøde, eller noget andet. Heldigvis har politiet været utrolig søde. Skal vi plåbe, eller skal vi lykke, for faren? Jeg tror, vi skal til at hælde piberne op. Nu skal vi lige se, at det kunne jo være, at politietaten var på vej herhen af... Men de plejer ikke at bryde ind og genere os. Men vi opfører os altid pænt og høfligt og medgørligt over for alle. Det er også en af de vigtigste politiske opgør, der er lige nu, ikke? I forhold til begrænsning af personlig frihed og sådan noget, ikke? Altså, at det, du ved, man må så meget andet. Jeg vil nok mene, at Mette Frederiksen ville finde noget andet at pege på, som var det vigtigste, men vi synes da i hvert fald, at man bør rette sin opmærksomhed på den utrolig store udnyttelse, man kan med den her enkle plante. Og nu er det så bare rygekulturen, vi hylder igennem fri hasbevægelsen, men vi er ikke blinde over for, at det også skal bruges på alle mulige andre måder, end bare at fornøje sig med det. Nej, men det er det også kan jo. Ja. Og fornøjelse er vel noget af det, som... Du ved, er det ikke ret vigtigt? Synes jeg da. Ja. Hvem havde noget tobak? Ja, er du ved at lave det? Har du været så ren til mig? Du skal ned og prøve det der. Er du frisk med at prøve det? Ja, jeg tror bare, jeg laver en job. Har du sikkert? Ja, jeg kan hjælpe det. Jeg tænker at lave et så skal jeg sgu også ned på knæ. Det er også et kongemix, det der, altså. De her noller, det her, jeg glæder mig til at smage det. Ja, jeg glæder mig til at smage det. Wow, ja, det er helt smukt. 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 Det er helt smuk
Så jeg skal... Det var god. Har du i live? Jeg var rigtig god. Hvad så nu? Lige nu. Hvad der sket oppe i hjernen? Ja, lige nu, der får man lige sådan en... Er det rigtigt et tidspunkt at tage? Så bliver man godt skæv. Ja, det er fint nok. Ja, man skal lige i hovedet klæde, ikke? Ja, så er det godt. Det var ikke så slemt igen, så du må hellere komme i gang. Du bliver nødt til at prøve. Lev nu. Lev nu. Lev nu. Så skal jeg holde mikrofonen? Jeg ved ikke, om jeg tør rigtigt, altså. Nej, du har jo aldrig prøvet, jo, ved jeg. Hvad? Ja, du har jo aldrig røget has, ved jeg, så... Du må hellere komme i gang. Ja. Nå, jeg må hellere lige se på de andre. Hvad siger du, Thomas? Ej, jeg vandrer bare. Nej, jeg siger, jeg tror bare, jeg laver en pind i stedet for. Jeg tror, det er måske lidt for voldsomt. Hvad siger vi, hvis jeg prøver? Det ser godt ud. Det ser rigtigt ud, ikke? Men jeg tror, det er for stærkt. Det er jo stærkere end bong, det der, eller alt, hvad der hedder chillemoss. Ja, ja. Det ser rigtigt ud. Du skal ikke ned og have en buff. Fortsætter til en række faglige taler. Vores næste taler blev valgt som formand for et af vores store forbund, 3F, for en lille måned siden. Så jeg vil bede jer om at give en stor hånd og byde ekstra varmt velkommen til Henning Overgaard. Henning Sendmani. Nå, det starter vi. Sikke en fed udsigt. Kammerater, er I klar til et vestjysk vingesus? Er I klar? Jeg har glædet mig helt vildt til at være sammen med jer her i dag. Glædet mig til at fejre 1. maj. Til at fejre vores sammenhold og fællesskab. Og jeg må da også indrømme, jeg har glædet mig til at mærke, om også hovedstaden kan finde ud af at markere arbejdernes sammenhold og fællesskab. Kan I det? Respekt. Nå, jeg lover jer, at jeg vender tilbage til det lidt mere positive, nogle af vores seneste sejre, og til de opgaver, vi skal løfte sammen. Men jeg er nødt til at starte et andet sted. Jeg vil starte med en bekymrende utryghed, nemlig frygten for krig og væbnet konflikt. Russernes invasion og brutale krigsførelse i Ukraine har chokeret os alle sammen. Og det kræver svar og handling, også af Danmark. Og fagbevægelsens side, så er vores svar også her. Støtte, sammenhold og solidaritet. Vi har naturligvis åbnet vores grænser for de mange tusinder af ukrainske flygtninge, der har søgt ly her i Danmark. De skal have den nødvendige hjælp og adgang til at arbejde på ordentlige danske vilkår. Ikke på dumpingvilkår, men på danske løn- og arbejdsforhold. Er I enige?
sidste sang, vennerne. Den næste sang, den handler om al vores usikkerheder. Ja, nå. Er I klar? I can't drum, I can't sing, I can't be a friend, I can't just pretend, I can't act my age, I can't be casual, I can't be funny, I can't handle money, I can't articulate, I can't be original, I can't control my thoughts, I can't. I can't control my thoughts, I can't beat the odds, my insecurities are not your ammo, ammo, ammo. Men ofte er der for meget larm, og jeg har bare lyst til at trække mig langt, langt væk ind i mig selv. Det er svært med tusindvis af mennesker, der endelig er tilbage oven på 2 års covid-tørke. Endelig er de sammen igen. Glæde. Foråret. Den 1. maj. Er en meget speciel dato. Så er foråret i gang. Give it what you can. Give it what you can. Give it what you can. Ever since you went to
glastrapper hver dag. Det er sådan her, man oplever de smukke mennesker, når de er samlet, ligesom her, i tusindvis, for at fejre arbejdernes kampdag. Mange af dem tænker nok ikke over de kampe, der er blevet kæmpet i sin tid, for at de kunne få lov til at sidde her. Det er jo heller ikke meningen, at man nødvendigvis skal tænke over disse ting. Politiet er selvfølgelig til at holde øje med os. Og så ser man, ligesom her, to glade mennesker, der bevæger sig hen over pladsen. Ja, jeg vil kalde det festivalspladsen. Med myggene summende. I foråret. Med solen blinkende. Kan vide, hvor de er på vej hen. Kan vide, hvem de er. Nogle gange er det det, sådan zoomlinse kan. Giv en og seeren en mulighed for at se ind i nogle mennesker, som de måske aldrig ville have haft chancen for at kigge på uden sådan en zoomlinse. Det har været en rolig dag. Jeg tror ikke, politiet har haft noget at lave. Men det er godt, de er der. Yeah.
1. maj blev stiftet som Arbejderbevægelsens internationale kampdag på Socialistisk Internationales Kongres i 1889, som var 100 året for den franske revolution. Den europæiske idé om at gøre 1. maj til en international kampdag for en 8 timers arbejdsdag var ikke grebet ud af den blå luft. Engelske arbejdere, der ankom til Australien i 1840, rejste kravet om en 8 timers arbejdsdag, og hvor den blev gennemført, fejrede man sejren ved en fest den 1. maj. I USA enedes en række nordamerikanske organisationer i 1886 om at gøre 1. maj til en demonstrationsdag for kravet om en 8 timers arbejdsdag. Der blev afholdt store massemøder med demonstration i gaderne. I Chicago udviklede 1. maj demonstrationen sig til voldsomme kampe mellem politi og arbejdere. En politimand blev dræbt, og 4 arbejdere blev dømt til døden for at stå bag. I en række lande, herunder Danmark, var 1. maj dagen behæftet med traditioner. Valborgsdag, 1. maj, var for gammel tid en festdag, hvor man fejrede forårets komme. I Danmark var 1. maj også skiftedag for det store antal tyende, som skulle have en ny plads hos en arbejdsgiver frem til november. 1. maj var derfor en fridag, og de, som ikke skiftede plads, deltog i festlighederne. Jeg hedder Charlotte Ryø, og jeg er med i bestyrelsen i en sundhedsforening, der hedder Mayday. Mayday for sundhed og frihed. Det er sådan en borgerrettighedsforening. Det er specielt sundhed, det handler om. Og vi har nu i gang en kampagne sammen med resten af EU,
hvor vi vil samle 1 million underskrifter, og vi har faktisk alle lande i EU med på 27 forslag, som vi har stillet til EU-kommissionen. Og hvis vi får 1 million underskrifter, så skal det forelægges for kommissionen, og så kan vi få foretræde for EU-parlamentet, hvor vi kan tale vores sag. Og hvad er det så, man skal skrive under på, vil du måske spørge? Det man skal. Jeg går rundt med min telefon her på mig og bliver helt nervøs. Ja, men det skal du også. Det er frygteligt, ikke? Ja. Jeg har ret i den forstand, at hvis du udsætter dig selv for konstant stråling 24-7 og har telefonen liggende under din hovedbud, så kan det godt være, at du ender med nogle DNA-skader på et tidspunkt. Og det er ikke sundt. Og der kommer flere og flere forskningsresultater ud om, at det her faktisk er problematisk. Og derfor har vi stillet de der 27 forslag, som ikke bare dækker strålingsfaren, det dækker faktisk også overvågning i stor stil, fordi med det følger helt ekstrem overvågning, hvor man kan samle data i kæmpe databaser på nettet fra hele EU faktisk, ikke? Vi bliver alle sammen koblet op på de der net. Sundhedsdata. Forestil dig, at du har sundhedsdata. Du har et armbånd, der hele tiden fortæller din sundhedsdata. Jeg er fanget af trådløse netværk. Er det ikke kun godt? Jo, kan det ikke være godt? Jo, det kan det godt. Hvis dem, der sidder og tager vare på vores data, hvis de altid er etiske, hvis de altid er 100% etiske, ikke pludselig laver datalæk, eller bliver skødesløse, som vi ser med 100.000 personnummer, der ender i Kina. Ej, det var nok lidt overdrevet, for jeg kan ikke huske historien. Men helt ærligt, tror du, at det er farligt det her med, at jeg har min mobiltelefon på mig, og den ligger i min lomme, og at du ved, jeg bruger den en masse timer om dagen, du ved ikke, ligesom jeg før i tiden gjorde alle mulige andre ting, så både læser jeg bøger på den, læser nyheder på den, skriver til mine venner på den. Altså alt det der, hele mit liv, det foregår jo på en eller anden måde via den. Ja, på din telefon. Og det gør det jo med alle os i det vestlige samfund. Ja, det er rigtigt. Men ligesom med asbest, så tror jeg, det er noget, man opdager om 30 år. Hov, det var måske ikke så godt. Når en masse mænd er blevet sterile af at gå med den i lommen, tæt på deres ædler og dele. Kvinder, der har den i nærheden af deres ufødte barn, som bliver født med måske nogle fødselsdefekter. Der er så mange forskningsresultater nu, der viser, at det går ud over DNA, det går ud over naturen, det går ud over vores sundhed, og overvågningsaspektet kommer så oveni, at det er noget, vi skal stoppe op og tænke over. Så når vi skriver stop 5G, så er det ikke fordi, vi vil have stoppet 5G på den måde, at det skal bare fuldstændig udslettes. Vi vil have et moratorium, som betyder et midlertidigt stop, hvor uafhængige forskere får undersøgt, hvad det her er for noget, og hvilke effekter det har. Fordi de fleste af de forskningsresultater, der ligger, der siger forskning eller teleindustrien, dem tror vi ikke på. Det er det samme, de har gjort med cigaretter og så videre. Alle de ting, de gerne vil sælge i stor stil. Det gør de jo ikke, fordi de har deres dagsorden, det kan jeg godt forstå. Men vi borgere har så også en dagsorden, der hedder, at men det er, vores sundhed skal man passe på. Jeg tænker bare, det er jo en forandring. Ikke? Altså, det er jo en måde, vi er jo fra samfundet er blevet forandret. Vi har adgang til Google 24/7. Ja, ja. Og sådan noget, ikke? Så det er jo også en. Lad os få det hele kapet. Hvis nu vi kapler det, så har vi en løsning på det. Jeg bor et sted, hvor de vil lægge fiber ind, så jeg kan få det hele hurtigt. Men ville det ikke være mærkeligt, at de lavede noget, der bevidst slog så mange mennesker ihjel, altså hvis det var dårligt, hvis de troede, det var dårligt? Jo, men det er jo en langsom udvikling. Hvem skulle det være, der var så dumme af forskere og videnskabsmænd og regeringsledere i hele verden, der ville tillade, hvis det her virkelig var så farligt? Jeg tror ikke, de er fuldt informeret. Jeg tror ikke, de er fuldt informeret. Og så er der. De har der adgang til de allerbedste altså på området. De har jo adgang til det samme viden, som du også har. Tror du ikke? Prøv lige at høre. Når der skal vedtages noget i EU-parlamentet, så får de en meter papir, de skal tage stilling til. Det er der bare ingen, der gør. Og deriblandt ligger der forskningsresultater og
udtalelser fra eksperter. Der er for eksempel en underskriftindsamling i gang med, hvor der er flere hundrede eksperter og læger, der vil have stoppet 5G, indtil man har undersøgt det nærmere. Der er nogle stemmer, der taler, som bare ikke bliver hørt særlig godt. Og det er, fordi vi drukner i hele det hav af alle mulige ting. Og komme øverst i bunken i sådan noget, det er rigtig, rigtig svært. Det tror du? Hvad? Det tror du, siger jeg. Ja, det tror jeg. Må jeg se? Det ved du. Ja, jeg tror, du skal have bagsiden med, fordi det her, det er sådan lige de aller værste eller vigtigste overskrifter. Men det her er jo ligesom... Det er budskabet. Hovedbudskabet. Så vores 23 lovforslag til EU, de kommer ind under de her tre... 23, det lyder allerede som om, at du ved, ja, der er ikke nogen, der gider læse det. Vi har styr på det. Jamen, det skal EU-kommissionen jo. Nå, det skal det. Hvis vi får en million underskrifter, så skal de jo tage det op og vurdere det. Men held og lykke med projektet, selvom jeg håber ikke, du har ret. Det håber jeg heller ikke. Men hvis jeg bare lige må tilføje noget til dig, at der er jo det ved det, hvis du er sund og rask, så mærker du det ikke. Men det er jo noget med immunforsvaret. Der er jo masser af mennesker, som faktisk ikke kan være i nærheden af stråling. Ikke? Som simpelthen bliver syge. De kan ikke begå sig i samfundet længere. Det er jo et bevis, men de kan jo ikke komme til ord. Altså folk, der har nogle sygdomme. Men hvor mange mennesker er det? Hvor mange? Altså det er det, man snakker jo om, at man bakker selvgrænser eller sådan noget. Og en hel forening, der har... Hvis der ikke er nok... Nej, det er det. Hvis der bare er 500 mennesker, ikke, som bliver syge af det, så indikerer det jo et eller andet. Burde vi så ikke gå ind og kigge lidt nærmere på det? Ikke? I stedet for bare at negligere det og sige, at det er bare dem, der er skøre i hovedet. Ikke? Men det gør man bare ikke, fordi pengene tæller. Altså, det er dem, der er vigtigst. Og det er jo bevisligt, at det er jo ikke undersøgt for, om det skader mennesker, dyr og natur overhovedet. Det er kun økonomien i det, der tæller. Ja. Der er vi mennesker altså virkelig op imod. Men jeg tænker bare, det, vi forandrer os jo hele tiden. Ikke? Lige om lidt, så er der nogen, der får opereret sådan noget ind i hovedet. Ikke? Altså, det er jo lige præcis, og tænk engang, ikke? Når vi nu siger det, vi siger, og så også får det opereret ind i kroppen. Ikke? Den er scary. Det er derfor, jeg håber ikke, du får ret. Nej, det håber jeg heller ikke. Altså, jeg vil sige, jeg føler jo heller ikke, at jeg mærker noget, men jeg prøver også at være bevidst om, at jeg kabler min computer, jeg lægger min mobil fremme så vidt muligt, jeg kan. Ikke? Jeg udsætter mig ikke for det unødigt, vel? Fordi hvis der nu er noget om det, ikke? Så vil det jo være lidt dumt at udsætte sig for det. Ikke? Og jeg kan jo se folk, jeg kender, der er syge af det. Ikke? Ja. Og det er jo ikke det pure opspil. De er vidt og de syge. Ikke? Og de kan jo ikke engang være med til sådan en underskriftsindsamling. De kan slet ikke holde ud og være i København. Der er alt for meget. Ja. Så de skal altid bare gemme sig derhjemme, og så må vi andre gå ud og kæmpe deres sager. Men kan vi finde, kan vi finde dig på en eller anden hjemmeside, hvis man... Ja, altså I kan jo gå ind og finde selve underskriftsindsamlingen, men foreningen Mayday kan I selvfølgelig også finde, ikke? Ja. info-mayday. Så, og hvad hedder du? Jeg hedder Liliane, og så vil jeg jo så lige sige, at vores forening har faktisk eksisteret 27 år, så vi er jo ikke nogen, der lige sådan er bummet. 5G, det. Og vi skal først holde vores jubilæum nu, fordi corona har jo gjort, at vi ikke kunne holde det, så... Vi holder vores 25 års jubilæum næste søndag. Og vi kæmper stadigvæk. For hvad nu? Nu er det 5G. For alle. Også dem, der ikke ved det. Hvis det var Mayday, det eksisterede inden 5G. Ja. Så hvad laver Mayday? Jamen, det er jo for sundhed, for eksempel. Ikke? Det var vores, vores største. Ikke? Men der er jo så kommet så meget andet på, ikke? Efterhånden. Ikke? Så alt, hvad man kan sige... Vi ikke bliver oplyst om, ikke? Altså, vi får noget viden, men så er der noget andet, vi ikke får at vide, som vi prøver at fortælle folk, ikke? Og du skal måske også lige kigge lidt herover, ikke? Fordi du får ikke hele sandheden, vel? Slet ikke, hvis der er nogen, der det går rundt i lommen, ikke? Hvis de har startet et eller andet projekt, ikke? Og selvfølgelig regner med at tjene en masse penge, så er det jo sådan lidt kedeligt, hvis der er nogen, der kommer og siger noget andet, ikke? Så, ja... Jeg er ked af at sige, men interessant. Jeg synes bare, hellere safe than sorry, ikke? Se, jeg kan hellere lykke med det her. Jo, tak. Tak. Ja. Og ja, se lige de balloner derude. Se dem lige. Prøv lige at se lige de kysser farver og sige hey.
står også en her om fuld af farver. Der er lige landet en masse farver i landet fra alle mulige steder i verden til at give os lidt kulør. Vi kan ikke undvære det. Vi har brug for de der forskelligheder. Men så dør vi kraft ned med en befolkning ned. Med udgivelsen af pjæserne Socialistiske Blade den 21. maj 1871 banede Louis Pio vejen for den socialistiske bevægelse i Danmark. Sammen med sin fætter Harald Brix og journalisten og skolelæreren Paul Gehlef skabte Pio opmærksomhed om arbejdernes vilkår i Danmark og stiftede den 15. oktober 1871 en dansk afdeling af Internationale, som på rekordtid fik et stort antal medlemmer. Stigende leveomkostninger, der ikke blev fulgt af stigende lønninger, førte til en stærk tilslutning til Internationale, blandt især de københavnske arbejdere. I maj 1872 nåede man angiveligt op på 8.000 medlemmer, hvoraf 5.000 hørte til i København. Bevægelsens skriverier i det nye ugeblad Socialisten og den store medgang blandt arbejderne gik ikke ubemærket hen i pressen, hvor især det nationalliberale dagblad Fædrelandet gik til modangreb. Politiet begyndte til lige at overvåge foreningens aktivitet og værvede meddelere blandt medlemmerne. Den direkte anledning til slaget på Fælden var Louis Pios indkaldelse til massemøde på baggrund af en omfattende strejke blandt muresvendene i København. Konflikten inden for murfaget vedrørte en nedsættelse af arbejdstiden fra 11 til 10 timer. Målet var at skille sig af med slavetimen fra 6 til 7 om aftenen. Oh,
chauffører eller gør rent og redder hotelsengen, så er det altså ikke din skyld, hvis bikorne ikke er i orden. Men det er vores fælles ansvar at sørge for, at de bliver i orden. Derfor, hvis du har studiejob inden for 3F's brancher, så er du mere end velkommen i vores fællesskab, også selvom du kun regner med at blive i den type job. Alligevel her ondt, undskyld. Nå ja. Og nu kommer de for at forlange. Vi skal ruste og stikke igen. De vil gerne have, at vi bliver bange. Louis Pio og avisen Socialisten, som Pio var redaktør for, og som netop nu var begyndt at udkomme hver dag, støttede ihærdigt murerne. Men de økonomiske midler til at opretholde strejken var små. Hvorfor Pio indkaldte til et folkemøde på Nørre Fælde den 5. maj 1872 med henblik på at starte en indsamling og således true arbejdsgiverne til at give efter. Louis Pios indkaldelse i Socialisten den 2. maj blev ledsaget af et harsk opråb i artiklen Målet er fuldt, der sluttede med ordene: I har i årtusinder skænket os en bitter livsdrik. Vogt jer nu, målet er fuldt. Lad der ikke komme en eneste dråbe til, eller det flyder over. Louis Pios truende formuleringer i Målet er fuldt blev af regering og politi tolket som en opfordring til revolution. På trods af, at det var grundlovsstridigt, forsøgte politiet at hindre afholdelsen af mødet. Politimesteren forbød mødet via opslag i Københavns gader, og natten til den 5. maj arresterede han den danske afdeling af Danske Internationale, Louis Pio, Harald Brix og Paul Gehlef. En stor mængde arbejdere mødte op på fælden på trods af politiets forbud. De blev mødt af husarer og politi, som med trukne sabler slog løs på folkemængden. Masseslagsmålet, slaget på fælden, resulterede i tilskadekomne på begge sider. Det blev efterfølgende indberettet, at 74 husarer og 23 politibetjente var kommet til skade ved stenkast. Ingen blev dræbt. Og så er I klar på noget rapmusik? Her, jeg går med navnet af Super Beat. Og jeg håber, I er klar på at give noget fucking kærlighed til den næste artist, der kommer op på scenen. Kan vi aftale det? Lav noget larm for Goldie 6. Oh!
Yeah. Hustler, baby. Yeah. Grab a hand, hustler, a little bit. Yeah. Grab a hand first, I'm a cop on a chill. Fuck, come the other first, man. Yeah. But I am my boy. Yeah. Grab a hand, hustler, a little bit. Yeah. Grab a hand first, I'm a cop on a chill. Fuck, come the other first, man. Jeg elsker, jeg elsker de der rigtig chill dreng. En der rolig, men er på med det samme. Ingen tvivl, når det kommer til hans lojalitet. Ingen tvivl, når han hvad det får det til at ske. Jeg hans lille kuklum, mami. Når han penetrerer på hans stakker som wasabi. Han dufter godt helt fra Chitron Mani. Jeg kan se bitches had, det der ikke skam i. Han får mig til at glemme, at jeg er lidt generet. Vi skal på hovedretten, og gå straight til dessert. Han får mig til at glemme, at jeg er lidt generet. Ja, vi skal på hovedretten, og gå straight til dessert. Jeg vil have en hustler, der ved, hvad han vil. Jeg vil have en fyr, som er klar på noget chill. Fuck dem, de er lidt fæls, man. Bare dig og mig imod hele verden. Jeg vil have en hustler, der ved, hvad han vil. Jeg vil have en fyr, som er klar på noget chill. Fuck dem, de er lidt fæls, man. Bare dig og mig imod hele verden. For jeg siger hustler, baby. Jeg fucker kun med hustlers, baby. Jeg vinder hustler, baby. Hustler, baby. Med flere flipper til fissen end blandt selv til. Hans mig selv er klart, og det gør mig varm. Det er ligesom Bonja Kleich, for ham laver jeg larm. Kim kommer frem som en profetur. Vi snakker lort, men I ikke på spur. Sætter ham lidt som en figur. Jeg ved nu venter, men det bliver aldrig din tur. Pins, så får man til at klære. Jeg vil genere os. For hovedretten, og vi straight til det ser. Han får mig til at glemme, at jeg vil genere. For vi skal for hovedretten, og vi straight til det ser. Vi har ret til at blive soldater. Ganske gratis kan vi blive skudt. Vi får tilbudt bolig om bekrater. Mon denne galskab snart er slut. Gør den åbenbart i en cyklus på 11 år, derefter 6 år, og derefter 5 år. Så igen 11 år, 6 år efter, 5 år efter, og så videre. Mit kamera har en zoomlinse. Og det er min opgave i dag at filme en masse glade mennesker, der fejrer årets kampdag.
tænker, at det er godt at trille en tur rundt og se på stedet.